Det røde sommerhus ved Sønderresen. Sønderresen Lystfiskerkonsortiums formand Per Mark ankommer en smuk sommerdag for at fortælle om konsortiets historie. I den anledning, at det her i 2007 er 75 år siden konsortiet blev stiftet. Det vi ser her, det er nogle af de allerførste billeder af det røde sommerhus. Et fantastisk dejligt sted at være. Og jeg kan godt forstå de gutter, der står her. Ja, det er jo vores gamle bestyrelsesmedlemmer og så videre og så videre. Jeg kan godt forstå, de tog herop. Det er fru Hansen her fra Sønderresen, som var selskabets kokkepige. Det er Svend Stilling fra Skive. Det er Albæk fra Skive, og det er Gudenå Centralens maskinmester Nielsen, og så igen socialinspektør Damtoft. Det er det enestående sted. Og så det spøjse ved det er jo, at folk de spørger tit, hvad det egentlig er, det gør det her sted til noget ganske særligt. Og så bliver man altid tom for ord, for man kan ikke rigtig sige, hvad det er. For det er mere en summen af en række omstændigheder eller en række ting. Det er sådan en... Det er en total oplevelse på en eller anden måde. Det er en følelse af en form for samhørighed. Så blev vi medlemmer heroppe i Sønderresen. Og da vi blev det, der var det, når jeg siger vi, så var det min bror og jeg. Og min bror, han var natfisker og fluefisker. Og jeg havde ikke nogen bil dengang. Så hvis jeg ville fiske heroppe, så måtte jeg jo fiske om natten. Så enkelt var det faktisk, og så kom jeg i gang med det. Det eneste håndfaste, man ved fra konsortiets start, det er faktisk de her 2 små stykker papir her. Det er det eneste, man har fra 1932. Der er en faktor. Tillemand fra Herning, og så en grosserer Palsbøl fra København, Østergade i København. Så er der en Falk B. Jensen fra Skive. Her har vi så lodsejerlisten fra 1932-33. Og kigger vi på østsiden, koldkursiden, så er der en L. Christian Laursen, der er Jens Christian Birkkjær, og der er Knud Birkkjær. Så er der Peter Søndergaard. Det var ham, som Høgh Petersen købte et stykke friord hernede i engen. Så var der Christian Mølgaard og Karl Mølgaard. Det er alle sammen på østsiden. Og på vestsiden, der har vi for eksempel Christian Lund Jensen. Det er Dreses forældre lige herovre på Høstrup Østergaard. Og Anton Pejsen, det er den gård, som Bent han har i dag. Og så har vi Viggo Gønsel. Ja, og her er et par stykker, dem kender jeg altså ikke. Sønderresen Lystfiskerkonsortium startede i 1932. På det tidspunkt, der var der krisetid, stor arbejdsløshed, og der var mange mennesker, som overhovedet ikke kunne få tag over hovedet. Det var en forbandet tid. Midt i den tid, der starter Sønderresen konsortiet. Det er jo Skive, der har vandet heroppe. De har samlet vand helt op fra Høgel Møllegård, og så helt ud til Skive, der hvor åen den går i Skivefjord. Det lange stykke har Skiveforeningen fra 1926 samlet op her til 1932, hvor konsortiet starter. Men det er helt klart, at det er de her omstændigheder, som jeg har ridset op, der gør, at Skive har det ikke godt økonomisk. Og der er der så nogle folk, der har fået en skide god idé til, hvordan man kan løse de problemer der.
Løsningen på Skiveforeningens dårlige økonomi kender vi her 75 år efter stadigvæk, nemlig Sønderresen Lystfiskerkonsortium. Nu er vi på vej ned til en af de berømte høller. Vi er på vej ned til møllerens nummer 1. Det er et fantastisk høl, og der er taget utrolig mange fisk. Men man skal heller ikke underkende de lige stræk. Det er tit der fisken står, når det bliver mørkt. Så trækker det ud fra hullerne og kommer op på de lige stræk og står. Og det er tit der, man får hug af den. Især på natfiskeriet. Så står jeg nede i et af møllersvingen dernede. Og tågen den dukkede op, og jeg anede mildest talt ikke, hvor jeg var henne. Man fiskede videre og tænkte, jeg kunne lige så godt fiske, når jeg nu ikke kunne se, hvor jeg var henne jo. Og lige pludselig, og derfor kan jeg heller ikke lige helt præcis fortælle, hvor det skete henne. Det er faktisk ikke af vilje, men jeg vidste simpelthen ikke lige, hvor jeg var. Så får jeg simpelthen fast fisk derude. Og jeg knokler med den her skide fisk, og den er bare rigtig livlig. Det var i oktober, som sagt, men det var en rigtig, rigtig skøn fisk på næsten 5,8 kilo veje den. Og den kan jeg jo huske, fordi den blev et varigt minde, men da jeg skulle lande den, finder jeg så ud af, at jeg kunne mærke, at jeg var et eller andet sted, hvor jeg synes, at jeg kunne kende det. Jeg troede faktisk, at jeg var nede i møllerens halvanden, eller det hedder det jo ikke rigtigt, men det vi kalder halvanden. Og stikker så, tager min fangstkrog frem, og fisken er ved at være træt, og stikker gaffen ned. Og så kunne jeg slet ikke nå vandet overhovedet. Og det kunne jeg slet ikke få til at passe det her. Og så viste det sig faktisk, at jeg stod helt nede ved kloakdæksel, nede ved etteren på det tidspunkt. Og det finder jeg så ud af, da jeg skvatter over det der skide kloakdæksel, og det er der, jeg er. Men det viser bare, når det er rigtig tog, og man har en fisk på, der gerne vil arbejde lidt, og så er det altså svært at finde rundt heroppe. Men det gik. Det var Høgh Petersen, som startede konsortiet. Det var ham, der fik ideen til konsortiet. Det var ham, der virkelig lagde kræfter i for at få det op at stå. Så det var ind der, og det vi så har tilbage, det er, at vi skal have lavet et spang op i Gyldendør. Konsortiets brohold er mødt op for at klargøre spange og broer til den kommende fiskesæson. Og mens vinduerne og kameralinsen dukker til, instruerer broformand Harald Mosgaard arbejdsholdet i dagens opgaver. Og nej, jeg er morsom med det. Det vil den ikke. Det særlige ved Sønderresen, synes jeg, er... selvfølgelig er det naturen, men i høj grad er det også det her med, at her er folk medfiskere, og de er ikke modfiskere. Og det vil jeg ikke påstå, at de er i andre foreninger eller andre steder i Karrebog. Men folk er medfiskere her. Der er altid tid til en snak, og der er altid tid til at udveksle erfaringer og oplevelser. Og så falder man tit til at sidde på en bænk og sludre og drikke kaffe. Og man fisker med hinanden, og der synes jeg, der er en særlig kultur, som man måske gennem mange år har været omhyggelig med at opbygge, tror jeg.